Hej, jeg hedder Benjamin, og jeg vil bare fortælle, hvor vigtigt det er med sygehusklovnene. De har hjulpet mig igennem utallige operationer. De har hjulpet mig igennem alle mine operationer. De har været der for mig. De er der bare, og hver gang de træder ind ad døren, så bliver mit hjerte fuld af glæde og bobler inde i hjertet. Og de hjalp mig igennem, da jeg lå på opvågningen og vågnede op. Der var Petunia der, dengang jeg vågnede op. Der var Petunia der simpelthen, og der hjalp mig igennem, da jeg var så svimmel og så dårlig og så syg. Der hjalp mig igennem det. Vi legede og fjantede og pjattede og simpelthen alt. Hun havde endda legetøj med og sådan noget. Jeg kunne være med til det. Det er simpelthen fantastisk, sådan som sygehusklovnene de er mod mig og mod alle andre børn. Det er simpelthen fantastisk, synes jeg. Så jeg synes, at vi alle sammen skal forsøge på at bevare sygehusklovnene.